nervøse for skolestart. Jeg kan ikke huske, hvilken klasse. Yes, og det her. Hvor alt er muligt. Alt lyder bare forkert. Da jeg var elev, så troede jeg, at det kun var eleverne, der var nervøse for skolestart. Men faktisk ret nervøs for at starte skole igen. Jeg tror, vi var 8 ugers sommerferie. 7 eller 8. Jeg ved det ikke. Jeg har lige været ude og gå en tur med hende her. Luna har fået tøj på. Nu skal vi faktisk ud til bilen. Let's do this. Ej. Jeg er helt vildt nervøs for at se, hvor meget de har ændret sig. Okay, nu er de første 2 timer gået, og jeg kan ikke finde min taske. Så. Jeg er sikker på, at jeg har glemt den i et af de klasser, jeg har været ved. Problemet er, når man har så mange klasser, så kan jeg ikke huske. Jeg kan ikke huske, hvilken klasse jeg har lagt min taske i. Så nu må jeg lige gå rundt og kigge alle de steder, jeg har været. Der var den. Oh my god. Så. Let's go. Lad os tage højtaleren. Jeg kan godt mærke, at jeg skal sådan tilbage ind i alt det her vlogging-stof, man holder op. Det må blive en uge-vlog, fordi jeg er... Altså, igen, dagen er bare gået så hurtigt. Men nu er vi hjemme. Jeg har ryddet op på mit kontor ude på arbejdspladsen. Og nu skal jeg lige se alt det, som der var overflødigt, basically. Alt det her, det er simpelthen overflødigt. Så yes, og det her, det er et billede af min online-klasse. Nu vil jeg ikke lige vise dem, men vores første online-undervisning, den har jeg sådan gemt. Altså, jeg behøver det ikke. Jeg har også sådan en lille tillykke med fødselsdagen. Simpelthen så sødt. Og alle de her forskellige sådan, ting og sager her, hvor jeg var tænkt, det her kunne jeg måske få brug for til at trøste en elev, eller alle børnenes projekter, som jeg bare sådan... Ej, den er for pæn til at smide ud. Og den her trøje, som mine elever havde lavet. Og tusind, den er blevet smeltet af her. Men det er lige meget. Ja. Nogle rulleskøjter, fordi eleverne vil lære mig at rulle. Det var altså den dag, der kom og gik. Og nu har jeg fået en lækre Pure Gym trøje på, og vi skal over og se nogle af verdens bedste medlemmer. Jeg får lavet lidt stram op, noget Zumba. Jeg plejer altid at være med til Zumba efter min stram op time. Men ja, noget jeg rigtig gerne vil fortælle jer lidt om. Følg lige med her engang. Jeg har begyndt at lave sådan en, jeg har købt sådan en her bog. Det er min taknemmelighedsnotesbog. Jeg skriver alle de ting, jeg er taknemmelig for inde i den her. Okay, så inde i den her, der skriver jeg 10 ting, jeg er taknemmelig for hver eneste dag. Kan godt virke lidt overvældende lige her til at starte med. Okay, 10 ting, det er ret meget, men det kan vitterligt være alt fra sådan store ting til små ting. Skal vi lige tage noget på. Min fremtid, hvor alt er muligt. At jeg kan løbe. Det er også bare sådan en lille ting, ikke? Men jeg elsker at løbe, og jeg er så taknemmelig for, at min krop, den kan løbe. Der er mange, der ikke kan. Min mor. Det var det første, jeg skrev. Min hjælpsomme mor. Sund far, som har altid været en rollemodel for mig. Han har altid levet sådan en virkelig, virkelig sund livsstil, og har lært mig alt om træning og kost. Jeg har skrevet Danmark. Simply for the beautiful running view. Den danske udsigt, altså når man bare løber en tur, og hvor flot det kan være. Altså, der er virkelig mange små ting. Altså, men det behøver ikke være stort. Altså, jeg har også vitterligt skrevet my new trench coat and slippers. Jeg fik købt sådan en trench coat, som jeg virkelig elsker. Jeg er så taknemmelig for den. Og med tiden, ikke, så man bare sådan, hold op, hvor har jeg egentlig mange ting, jeg kan være taknemmelig for. Ikke? For nogle gange så er de der få ting, som man virkelig ikke så godt som fylder. Det kan virkelig bare fylde. Ikke? Unødvendigt. Men ja. Det var bare det. Nu vil jeg gøre mig klar. Måske tager jeg lige en kop kaffe mere. Og så tager jeg altså op og træner med mine dejlige medlemmer, som jeg også er taknemmelig for.
vildt. Hvor flot Danmark egentlig. Altså nogle gange så glemmer man det bare. Det er jo helt vildt. Oh my god. Men anyways, der sker rigtig meget for mig lige nu faktisk, som jeg ikke kan dele. Det er meget, meget hårde ting. Eller meget hårde. Det er i hvert fald udfordrende for mig. Det, som virkelig, virkelig hjælper mig, det er simpelthen at løbe. Og det har bare regnet non-stop de sidste par dage, så jeg har bare slet ikke kunnet komme ud og løbe. Du lov til at bestemme. Hvordan skal mine negle være? Den skal være... Den skal være sådan pastellyserød. Den skal være sådan pastellyserød. Pastellyserød? Med hvide striber. Okay. Pastellyserød med hvide striber? Okay. Det gør vi. Det gør jeg. Det gør jeg i dag. Jeg går og tager over til fisketøjet og får det lavet i dag. Hvordan du vil have det. Lyserød med hvide striber. En eller anden kendt person fra Instagram, som har sit eget træningscenter, på en måde sagt, at jeg bare lige skal komme op og have sådan en prøvetime. Og jeg er bare så freaking nervøs, fordi han er virkelig, altså jeg har holdinstruktør, ikke, men han er bare... Og jeg ved ikke, om jeg skal gøre det. Jeg er sådan helt... Skal jeg gøre det? Skal jeg tage dig ud? Hvad hvis jeg gør mig selv til grin eller et eller andet? Hvad hvis jeg sådan laver en eller anden øvelse, og så er han bare sådan... Er du ikke holdinstruktør? Er du ikke god til... Jeg ved det ikke. I finder vel ud af, om jeg tager afsted eller ikke. Men først så skal vi lige gå med hende her. Ikke? Skal vi gå tur? Jeg tager lige noget kaffe med mig. Den her, den smager faktisk virkelig, virkelig godt. Jeg ved ikke, om I kan se, hvad det er. Den her, ikke? Chocolato. Den er fantastisk. Og så skal jeg også huske, at jeg skal gå over for noget negle. De negle, som min elev sagde, jeg skulle finde noget. Dem skal jeg have. Jeg er vågnet for sent, jeg har nærmest ikke sovet, og er ligesom en skygge af mig selv. Kender jeg ikke den følelse? It's not hormones, it's not hormones? Hormoner. Alt lyder bare forkert. Jeg er bilen sammen med lille Luna. Nu vil jeg gå en rigtig, rigtig dejlig lang tur ude i det gode vejr, og så bare lige få luftet tankerne lidt. Nogle gange så taler jeg altså også med mig selv. Ikke sådan rigtig taler med mig selv, men forstå mig ret. Jeg siger tingene højt nogle gange. Det er planen i hvert fald. Min veninde, hun skal til Pride i dag, og hun vil gerne have mig med. Jeg har det bare forfærdeligt, og kender I det der, man ikke rigtig er i humør til at være social. Man kan knap nok være med sig selv, og det er som om mit hjerte, der slår hurtigt, men langsomt på samme tid. Når jeg forresten, ham der, som jeg skulle tage ud og træne hos, jeg fik aldrig en adresse af ham, så jeg kom aldrig ud til ham, fordi jeg kunne ikke, men jeg var faktisk klar. Jeg havde taget træningstøjet på, jeg var klar. Men han skrev aldrig, hvor det var. Men jeg aftalte, at vi skal gøre det på lørdag. Så træning hjælper på alt.
gøre rent i dag eftermiddag. Jeg skulle have været til den der full body med ham der fra Instagram, men jeg når der simpelthen ikke, for jeg skulle løbe for Red Barnet. Det havde jeg lige glemt alt om, og det er sammen med Pure Gym, fordi det er sådan noget, vi støtter. Så det skal vi gøre i dag. Jeg har stadigvæk glimmer fra i går. Men først en kop kaffe, og så er der afsted til Red Barnet for at løbe 5,5 km. Det er ingenting. Det bliver bare sådan noget hurtigt. Har vi været ude at løbe og hoppet i vandet, og man føler sig bare totalt frisk. Nu skal jeg altså løbe hjem. Der er sådan lige halvandet hjem, så løber jeg bare stille og roligt. Jeg vil bare gerne lige sige farvel, og tak for den her omgang. Men du må ikke være med. Gå lige væk. Jeg håber, I vil subscribe og følge med i resten af min YouTube-karriere. Vil I gerne sige farvel? Men vil I gerne være sød at sige subscribe og like?